Med ny teknologi kommer også nye sportsgrene. En af de spirende af slagsen er baneræs på skateboard med elmotor, også kaldet e-skating. På verdensplan er der om 200 semiprofessionelle udøvere af den sport, og i Værløse der bor en af drivkræfterne bag sporten, der samtidig er en af verdens hurtigste. Jeg er panisk angst for at falde. Fuck. De her 6 motorer har jeg brændt af her de sidste halve års tid ude på banen, og nu blev det for meget for mig. Jeg hedder David Bunde. Jeg kører på elektrisk skateboard. Jeg kører race på elektrisk skateboard. Familiefaren og fysioterapeuten er en af de første og bedste i verden til at køre på elektrisk skateboard. Jeg er en pioner inden for race på skateboard. Frontløberen udvikler og bygger selv sine e-skateboards her i familiens redskabsskur. Helt overordnet set, så er jeg i gang med at montere nye motorer på mit skateboard. Jeg har opgraderet mit race setup til nogle nye motorer her. Fordi de gamle motorer, som jeg har oppe bagved her, de blev simpelthen for varme, for hurtigt. Som skateboardpioner må David selv finde de tekniske løsninger og selv lægge krop til, når for eksempel motorer skal testes for allerførste gang. Jeg blev træt af at køre en runde, og så skulle jeg vente 5 minutter på, at temperaturen den faldt i motorerne. Så hele øvelsen her går ud på at få de nye motorer på og se, om de kan holde temperaturen nede, så jeg kan få lov til at køre noget mere. Når der køres race, starter 8 kører side om side og kører 3 omgange. Den måde, som jeg godt kan lide at gøre det på, så kører vi på små lukkede baner. Bordet styres med fødder og krop. Farten på op mod 70 km/t styres med en fjernbetjening i hånden. Jeg gør det primært, fordi jeg ikke kan lade være, og fordi jeg er et kæmpe konkurrencemenneske. Jeg har konkurreret stort set hele mit liv. Hurtigste board og første skater over stregen vinder. I maj konkurrerede David til det uofficielle verdensmesterskab i Las Vegas. Desværre måtte boardbyggeren til sig henvise til en anden plads i kategorien for semiprofessionelle. Det skal der laves om på, så nu skal der kraftigere motorer på brættet. Det næste store mål er jo Las Vegas til næste år. Så skal vi en plads op på podiet. Skal ikke blive nummer 2, skal blive nummer 1. Jeg er spændt på, om jeg får det ud af det, som jeg gerne vil. Ja, hvis det fungerer, så tager jeg et spring i hvad jeg kan på banen. Den go-kart-bane, David normalt træner på, er lukket, så vi har fået lov til at teste, om skatepionerens nye elkræfter kan stå distancen på verdens længste indendørs go-kart-bane i Tostrup. Jeg har prøvet at styre det. Jeg er panisk angst for at styre det. Skrækscenariet er, at jeg kører ned ad langsiden med fuld fart, og så at motoren brænder sammen, og at den så finder på at blokere. Så står bordet stille. Det er altid en ting at skulle ud på nyt udstyr, så jeg er spændt. Jeg er klar. Det viser sig, at det ikke er de nye motorer, der stopper fremskridtet. Det er mekanikken, der volder problemer. Store problemer. Et eller andet fik bordet til at stoppe, og så faldt jeg af. Gjorde det ondt? Slog du dig? Nej, jeg slog mig ikke. Jeg er panisk angst for at falde og slå mig, så derfor så pakker jeg mig ekstremt godt ind. Måske også lidt mere, end andre ville gøre, men det gør også bare, at jeg kan prøve nogle ting af.